velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise, hvordan man laver de her negle, og jeg har virkelig ingen idé overhovedet om, hvordan fanden jeg skal beskrive dem, så ja. Men i hvert fald, de her negle, de er super, super nemme at lave, ligesom I får se lige om lidt, altså. Men den her video, den er sponsoreret af Depend på den måde, at I har sendt mig de neglelakker, jeg har brugt. Altså, jeg har ikke modtaget nogen penge eller instrukser og idéen, og det hele er min egen. Men den kollektion, jeg bruger i dag, det er Whoever Whatever, som Depend har lavet, og den udkommer i butikkerne i uge 39, og den kan kun købes i Bilka. Men jeg lavede en unboxing af den her kollektion på min Instagram, ligesom jeg plejer at gøre, så ja, det er egentlig bare det, I kan se på grunden her. Jeg starter som altid med at lægge et base coat. Og så lægger jeg egentlig bare den her sådan grålige, brunlige neglelak for kollektionen. Og så tager jeg min måtte, eller hvad fanden det hedder, for jeg kan virkelig, virkelig ikke huske det. Men ja, der er et link til den i beskrivelsesboksen, og hvis man ikke har sådan en her, så kan man egentlig bare bruge et plastiktetek eller en plastikpose. Men ja, den tager jeg i hvert fald, og så tager jeg 4 neglelakker fra kollektionen, hvor en af dem er dem, jeg har som baggrundsfarve. Og så laver jeg egentlig bare en prik af dem hver, hvor jeg så sådan blander det sammen med en stamper. Og der er også et link til den her stamper i beskrivelsesboksen. Men når jeg er tilfreds på, hvordan det ser ud, så tager jeg egentlig bare og lægger noget topcoat på. Og så lader jeg det tørre, og det tager sådan cirka 5 minutter. 5-10 minutter. Det kommer lidt an på, hvilken topcoat man bruger, men hos mig der tog det sådan 5 minutter. Og så tager jeg egentlig bare det her stykke og sætter det på min negl, mens neglelakken stadig er en lille smule våd, for at det kan klistre sig på. Og så tager jeg egentlig bare sådan skær hele vejen rundt i kanten, og jeg bruger egentlig bare sådan en neglebåndskubber til bare sådan lige så stille, bare sådan at trykke rundt i kanterne, for at det sådan kan slippe. Men man kan også hjælpe lidt på vej med noget neglelakfjerner, som lige sådan gør det lidt nemmere at komme igennem. Så ja, det gør jeg egentlig bare hele vejen rundt om neglen, og når jeg så har gjort det, så lægger jeg som altid bare det her topcoat. Og ja, som I kan se, det var rimelig nemt at lave de her negle. På min venstre hånd, som I lige har set, der har jeg det på alle neglene, men på min højre hånd, der havde jeg lavet det, så jeg kun havde det på ringfingeren, og så havde jeg en af de andre neglelakker på resten af neglene. Og jeg synes faktisk, at det var virkelig pænt på min højre hånd, så jeg synes faktisk, det var pænere end den anden hånd. Men for at give lidt ekstra, så endte jeg med at lægge lidt holografisk topcoat på alle de her sådan mønstre negle. Og ja, det var så egentlig bare sådan, den negle endte med at se ud. Jeg håber virkelig, I kan lide dem, fordi jeg kan godt lide dem. Og så ses vi egentlig bare i den næste video. Hej. Og så tager jeg egentlig bare tapen af. Og når jeg har taget tapen af, så tager jeg lateksen af.